I think we are very close to begin. I just need someone to give me the signal to say welcome to the first horse. We will begin with colts 1 year. Vi er lige ved at være klar til at starte med den første klasse, hingste 1 år. Og alle 3 hingste er til stede. Det er jo dejligt. Og vi er klar. Velkommen til hingste 1 år. Colts 1 year. Det var præsentationsrunden på hingste 1 år. Og om lidt skal vi se den individuelle præsentation.
We have the results for catalog number 1, Marco NVA, out of Miss Dior by Marash, by FAL Regime. Breeder is North Arabian Hirtshals, Denmark, and owner leaser is Pernille Ferdinand, also from Denmark. Vi tager den lige på dansk. Vi har resultatet fra Marco NVA. Efter FAL Regime ud af hoppen Miss Dior NVA, som er efter Marash, avlet af Northwest Arabians og lejet leaset af Pernille Ferdinand her fra Danmark. Point for type 9, 9 og 9,5. Hoved og hals 9, 9,5 og 9,5. Krop og overlinje 8, 8,5 og 8,5. Ben 5,5, 5,5 og 6. Og bevægelse 8, 8,5 og 8,5, hvilket giver en total på 40,83. 40.83 points til katalog nummer 1, Marco NVA. Og vi har resultatet for katalog nummer 2, TU Emiratus, efter Major Al-Khalidaya, ud af hoppen TU Euphoria, som er efter Kahil Al-Shakab. Emiratus er avlet og ejet af Turbansdot i Gilleleje. Point for type 9, 9 og 9. Hoved og hals 8,5, 9 og 9. Krop og overlinje 7,5, 8 og 8. Ben 5,5, 5 og 6. Og til sidst bevægelse 9, 9 og 9. Og det giver os en total på 40,17 point. Total 40.17 points til katalog nummer 2, TU Emiratus.
Vi har resultatet for katalog nummer 3, Almas Asil, efter Alayat AA ud af hoppen Massima Asil, som er efter Masai Ibn Marenga. Almas Asil er avlet og ejet af Hørby Østergaard her fra Danmark. Point for type 8,5, 8,5 og 8,5. Point for hoved og hals 8,5, 8,5 og 8. Point for krop og overlinje 7, 7,5 og 7,5. Ben 5,5, 5,5 og 5,5. Og til sidst bevægelse 8, 8,5 og 8, som giver os en total på 37,83, 37.83 points til katalog nummer 3, Almas Asil. Så vi har et resultat fra 1. klasse hingste 1 år. Klassen er sponsoreret af Isa Stott. Vi har en repræsentant her fra Isa Stott stående til at være med til at række præmier ud. Vinder af klassen hingste 1 år er katalog nummer 1, Marco NWA med 40,83 point. Class winner is catalog number 1, Marco NWA, 40.83 points. Congratulations. Tillykke med det. Nummer 2 er katalog nummer 2, TU Emiratus, avlet og ejet af Turban Stott her fra Danmark. Og nummer 3 blev katalog nummer 3, Almas Asil, efter Alayat AA ud af hoppen Massima Asil. Tak for fremvisningen af de 3 smukke 1-års hingste. Klassen er sponsoreret af Isa Stott, og der er en repræsentant fra Isa til at række præmier ud. Skal vi ikke give de 3 smukke 1-års hingste her en hånd? Og selvom Alex kommer til at løbe rigtig mange gange, så vil vi stadigvæk gerne se en lille lap of honor, en lille bitte